Vi er ved at lave en lygte af det her græskar, ikke også? Ja. Ja. Så skal vi have alt det ud, der er inde i det. Dylan kalder. Jamen, så løb ud til Dylan. Så laver jeg den færdig. Hej. Hej. Skal vi lege? Ja. Skal vi så ikke op på loftet? Jo, det kan vi godt. I min have. I din have? Det er godt nok højt oppe. Men nu må vi se, om vi kan komme ned herfra. Og jeg er altså ikke helt vant til at klatre i træer. Grave sidder fast. Vil I hjælpe mig med at få den ned? Så gør en flot drage, som drengen har. Tak skal I have. Så var det godt, vi kom herop. Sikke en masse æbler, der ligger her. Der ligger der en godt æble. Det er godt at se dig igen. Og du har taget nogle venner med? Sikke nogle flinke mennesker. Der mangler noget. Ja, det er sådan godt endnu, det der. Det er altså ikke hver dag. Jeg elsker boller og kakao. Det er godt for din figur. Ej, altså. Det smager godt i hvert fald. Du kan i hvert fald lide kakao. Det ved jeg alt om. Ja. Lidt til tiske. Det er sjovt, at de billeder på væggen forestiller drengens bedstefar og bedstemor som små børn. Bedstefar og jeg, vi har været forældre med jer engang og gået i skole. Jeg har været på indkøb og købt en masse ind. Ja, jeg vil lige tage en skål til vores frugter. Bananerne. Appelsiner og æbler. Og her har jeg grøntsager. Porre. Hej, kålorm. Hej, Agnete. Nu skal du bare se, hvad jeg har. Hvad er det? Det er persille. Ja, det er rigtigt. Det er persille. Mm. Og hvad er det? Det er en agurk. En agurk? Ja, ja det er rigtigt. Hvad er så det her for nogen? Det er jo gule rødder.
Ja, gulerødder. Kom, var der en stor. Har du mere? Jeg har mere. Hvad er det? Øj, det er jo et blomkål. Ja, det er et dejligt blomkål, ikke? Hvad er så det der for nogen? Det er en tomat. To tomater. Ja, to tomater. Og den der? Den kender jeg ikke. Det er en grøn peber. Grøn peber? Mm. Mm. Hvad er det? Det er det salat? Ja, det er salat. Det kan du vist godt lide. Ja, det smager rigtig dejligt. Mm-hmm. Kender du så den der? Det er broccoli. Ja, broccoli. Det smager også dejligt. Det smager også dejligt. Og hvad er det der? Er det løg? Det er løg. Det er nemlig løg. Og så mangler vi dem her. Ja, det er 1, 2, 3 kartofler. 3 kartofler, ja, det er rigtigt. Så skal vi se, om jeg har mere. Så har jeg nogen, ligesom den grønne. Hvad er det der? Hvis det er en grøn peber, så er det en rød og en gul peber. Det er rigtigt. Så har vi en grøn og en rød og en gul peber. Det var det. Nå, kålorm. Hvad kunne du tænke dig at spise af alle de her dejlige grøntsager? Salatblad. Et salatblad. Mm. Værsgo. Mm. Sådan. Hej hej. Mm-hmm. Nej, hvor jeg midt nu. Vi må hellere se, at jeg kom tilbage. Tak for boller og kakao. Nu bliver vi altså nødt til at gå. Skal I gå nu? Ja. Så må vi at komme igen en anden gang. Ja, det er bedst. Godt, hej hej. Jeg føler, at vi lige er ud. Farvel. Farvel. Hvor mange kastanjer har du? Det ved jeg ikke. Hvor mange kastanjer har du? En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, ti, 11. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, ti, 11, 12. Jeg har 12. Skal vi så ikke lave mennesker ud af kastanjerne? Jo, det kan vi da godt. Thank you.
Hvad har du lavet? Jeg har lavet en hund, en storesøster og en lillebror. Hvad har du så lavet? Jeg har lavet en kat. Og så har jeg lavet... Skal vi se. Moren. Så har jeg lavet faren. Skal vi gå ind i stuen? Jo. I dag skal vi have æblekage. Så jeg river lige nogle æbler til æblekagen. Skal vi have nogle makroner. Makroner, det er sådan nogle, der smager sødt. Og de skal lige knuses lidt. Det kan man gøre inde i posen. Og så til allersidst skal vi have flødeskum på. Noget lækkert flødeskum. Her har vi flødeskum. Ah, ser det ikke godt ud? Så er æblekagen klar. Men først skal vi have en lille sang. Ja. Æblemand. Kom indenfor, æblemand. Kom indenfor, har du nogle æbler med til mig i dag? Tak skal du have, pæremand. Kom indenfor, pæremand. Kom indenfor, har du nogle pærer med til mig i dag? Tak skal du have, blommemand. Kom indenfor, blommemand. Kom indenfor, har du nogle blommer med til mig i dag? Tak skal du have, jordbærmand. Kom indenfor, jordbærmand. Kom indenfor, har du nogle jordbær med til mig i dag? Tak skal du have, bananmand. Kom indenfor, bananmand. Kom indenfor, har du nogle bananer med til mig i dag? Tak skal du have. Tak skal du have. Det var vel nok en god sang. Så nu skal vi have æblekage. Skål. Kan du spise en stor en? Skud. Tak. Og mens vi spiser, så kan vi se på dukketeater. For nu kommer der nemlig dukketeater. På et blad lå der en nat et lille æg
lyste i måneskinnet. Og en dejlig sommermorgen, da solen stod op og strålede varm og glad, sagde det knæk i ægget, og ud kom en lille sulten larve. Den lille larve gik afsted for at finde noget at spise. Om mandagen åd den sig gennem et æble, men den var stadig ikke mæt. Om tirsdagen åd den sig gennem to pærer, men den var stadig ikke mæt. Om onsdagen åd den sig gennem tre blommer, men den var stadig ikke mæt. Om torsdagen åd den sig igennem fire jordbær, men den var stadig ikke mæt. Om fredagen åd den sig igennem fem appelsiner, men den var stadig ikke mæt. Om lørdagen åd den sig igennem et stykke chokoladekage, en isvaffel, en sur agurk, et stykke brød, et stykke pølse, en skive ost, en slikkepind og en rosinbolle. Den aften havde den ondt i maven. Næste dag var det søndag igen. Den lille larve åd sig igennem et grønt blad. Nu havde den det meget bedre. Den var ikke sulten mere. Den var rigtig mæt. Og den var heller ikke så lille mere. Den var blevet stor og tyk og træt. Så larven lagde sig til at sove. Og den sov rigtig længe. Da den vågnede op igen, var den blevet til en dejlig sommerfugl. Tak for æblekagen. Velbekomme. Må jeg dele en god leg? Det må I gerne. Velbekomme. Billedlotteri. Salat. Salat. Gulerødder. Gulerødder. Grøntsager. Grøntsager. Porer. Porer. Løg. Løg. Broccoli. Broccoli. Agurk. Agurk. Tre kartofler. Tre kartofler. Bananer. Bananer. Æbler.
æbler og appelsiner. Appelsiner. En skål med frugt. En skål med frugt. Kastanjer. Kastanjer. Blomkål. Blomkål. To tomater. To tomater. Rød og grøn peber. Rød og grøn peber. De drikker kakao. De drikker kakao. De samler æbler. De samler æbler. Hun river æblerne. Hun river æblerne. Pigerne laver kastanjedukker. Pigerne laver kastanjedukker. Skal vi klatre i træ igen i morgen? Ja, det går da godt. Okay, så ses vi i morgen. Hej.